Tænk at du bliver ved, mand. Oh my lord. Okay, Philip can't die because he's hacking, bro. Du må tage fuld Grandmaster gear på, Philip, så du ikke kan dø. Jeg tør ikke ændre noget nu. Nej. Nå, efter du er blevet marked. Nå, nej. Nå, bare fordi du er der, hvor du er. Alright. Jeg tør ikke ændre noget ved mit gameplay, så jeg måske spiller anderledes. Er der ikke lige en friendly... hvorfor er jeg helt alene i det her land? Hvor er fuld server? Ja. Der er ikke nogen, der laver den der quest her. Don't miss. Ja, det bliver godt, når du får et nyt våben. For også fordi dit våben er lidt outdated, ikke? Jeg skal være fuld plate også, så jeg ikke slår mig så hårdt. Ja. Ja. Okay, hvad fanden er der escape route, mand? Jamen det er lige det. Jeg tror faktisk, at den bedste escape route, det er ud over, altså op langs kanten der. På den der ledge, der er til venstre. Nej, den til... Nej, den anden vej. Der venstre. Den derud. Og så tror jeg, at du skal den vej ud over, fordi hvis du kommer ud over kanten dernede, så tror jeg... Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Nå ja, der er det der vand der, det er rigtigt, ja. Det tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk ikke, de kan angribe dernede i det vand der. Det der, altså på bagsiden af det der. Jeg tror, der er noget med det vand der. Det husker jeg. Et eller andet med. I wouldn't count on it. Men nej, du skal nok ikke spille efter det. Det er kun hvis det absolut går galt. Nej, jeg tror ikke, du skal det der, Philip. Oh my god. Nej, Philip, det skal du ikke. Det, Do it, pussy. Do it, pussy. Hvor tror jeg løber hen, hvis jeg puller med ham? Problemet er, hvor er hans pathing, altså. Jeg tror ikke engang Blizzard ved det. Altså, er Blizzard efter mig, så spawner den mob lidt. Men det er jo fordi, der er sikkert masser af mennesker i zonen, så der er stadig hyperspawns. Du skal også være opmærksom på, at jeg tror, den er spawnet nede også. Den patroller, selvfølgelig patroller den. Okay. Ej, jeg får dårlige nerver af at kigge på din stream, altså. Ja, huge. Cause of crystals. Nice. Ja. Så de er allerede spawnet dernede. Du skal væk derfra, Philip. Fuck den quest. Se, du spawnede den lige der. Ja, og det var huge. Du skal væk. Det er nu. Du skal væk. Den lige der, der egentlig. Ja, men hvordan vil du clear den? Der står, du skal nok 3 mobs på en gang for at clear den der ting jo. Just do it, pussy. You Så can skal do du it. bare ind, så skal du ind og nu tage de 3 mobs der og commit med retaliation. Eller sådan No noget. balls, Philip. No balls. Ej, der er for mange. 5 mobs. Der er 5 mobs derinde. Det kan du ikke klare jo. Er vi mus eller mænd, Philip? Og skal du kære, at du ikke puller dem nede, ikke? 2 djævler, jeg spiller. Ellers mine 2 engler. Philip, don't be a pussy. Just do it, okay? Mus har ikke gjort det der. Jeg havde gjort det, bro. Mus har ikke gjort det der. Jeg havde 100% gjort det der. Mus har ikke gjort det der. No doubt. Løber ind, 4, looter, hop ned vand, hus. Ja, okay. Og hvad gør du, hvis du misser en 4? Jeg tror, er det vandet nede, de ikke kan komme i? Jeg kan sgu ikke huske det. Der er noget med det der vand der. Der skal de nok i hvert fald løbe. Ja, så skal det hele vejen udenom. Ja, så er du noget HS. Ja, okay. Ja. Okay. Sounds rough. Jeg siger en dårlig dag, men good luck. Ja, jeg tror også det er dårligt, men altså, whatever. Eller så retaliation på dem der. Oh my lord. Ja. Nej, back ledge, ikke hop ned, løb lige ud. Og så op på den ledge der, og så ud, og løb ud, så kan de ikke komme til dig. Det er safe spot. Nice, Dan. Remember it. Hitman, actual useful backseat gaming. Jeg kunne bare huske, der var et eller andet med det der. Da jeg lige så det, så Så kan jeg prøve F2 den her.